Ja, godt at se jer igen, og I, I er friske stadigvæk. Ja, selvfølgelig, ja, det er godt, ja. Så håber jeg det der op, det virker. Jeg forstår, at det var lidt klud i, i, går med det. og Det kan jeg ikke se, men uh, bare I fuld med lidt, så er det fint. Går det ikke så kan I bare gå. Så går det. Sådan er det bare, ja. Sådan er det. Uh, I går har vi en dejlig person fra Gamle Testament om Jonas. Lille profet, men med store ord. Vigtig person. Og her i formiddag skal vi være sammen om, og også en meget afgørende person, for at vi hele tiden har noget at være samlet om. Det er ikke Jesus, for det er alle alt afgørende. Men det var ham, som blev sat til at formidle budskabet om Jesus, om Nogen og frelsen i ham, nemlig Paulus. Og jeg siger med det samme, jeg kommer ikke til at, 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 at sige noget om Paulus' missionsrejse. Det blev mere sådan baggrund, historien om Paulus og hans omvendelse og, og, og så hvor jeg sluttede hans kald og så derefter kommer jo missionsrejsen. Så det blev det, jeg kommer til at, at, ligesom at, at tage med ind i. Og der er mange ting af Paulus. Han var ligesom fra og fra nat til dag på mange måder. Han var den mest bundne til loven. Og så også den, der var den, der kunne tale mest frigørende fra loven til nogen om nogen i Jesus Kristus. Det var ingen anden end ham, der kunne gøre det. Han var også den største modstander af Jesus og de kristne. Og så blev han den, der kom til at elske Jesus og de kristne som ingen anden og satte sit liv ind på det. Og han var også den, der, der kunne sige, at de kristne de troende, altså, deres lærer, det var simpelthen at forføre folk og til så også kunne sige, troværdigt er det ord. modtagelse værd. For Kristus Jesus kom til verden for at frelse sig sønder, og dem er jeg den største. Og også den, der kunne sige et hvert skrift, der indblæst af Gud, og nytte til undervisning, til bevis, til vejledning og til opdrag til retfærdighed. Sådan var Paulus, lige fra den ene side og til den anden side. Og vi kunne blive ved, skal jeg ikke er. Men for Paulus, der var der et før, og der var et efter. Lad os blive sammen. Kære Jesus Kristus, tak fordi vi får lov at være sammen, og vi har noget stort at være sammen om. Vi takker dig for din tjene Paulus, fordi vi der får lov til at få et, et fast grundlag at bygge vores liv på, fordi han peger hen på dig. Herre Jesus, nu har vi bare brug for, at du ved din ånd. lad os få lov at se lidt ind i dit ord. Og som vi sang det, far, må vi sætte lidt hos dig. Lytte til dine ord. Hjælp også mig til det, ved din hellige ånd. Amen. Baggrunds han for Paulus. Altså, han var født sådan i, i begyndelsen af vores tidsregning. Og i en by, der hed Tarsus, ja, Jøge, siger han, i Tarsus, i Kilikien. Opvokset her i byen, men det var altså de ord, det ord, der var der, ja. Og, og så er det kommet her til, hvor han siger, jeg er jøde, jeg er født i Tarsus i Kilikien, opvokset her i byen. Og en by med meget uh, filosofi og religiøsitet, og uh, så vidt jeg kunne læse til også sådan uh, ikke alt for god i moral. Og, og det kan man jo lade sig påvirke negativt af det her. Jeg tror egentlig, at Paulus han på nogle måde er gået lidt ind i det her for at, at se, hvad er det, der rører sig i menneske? Og på den måde kunne han også møde menneske bagefter. Og, og ingen som Paulus var i kende, og, og kunne møde mennesker i tiden med, med budskabet. Og det hænger måske lidt sammen med det, at han ikke bare flygtede fra noget men ligesom gik lidt ind i det også. Og omskåret på 8. der er Israelita fødsel, Benjamin stamme, herbra og lovtro fra Især. Saul, Saulus var det navn, han fik, da han blev omskåret. Og derfor er det flere steder også møde ham med navnet, det er der Saulus. Faderen, han var Benjamins stamme, og i Benjamins stamme, der var der jo en stor konge, som hed Kong Saul, så det er måske der, han har fået navnet, også blev kaldt Saul. Og så ser vi Apostlenes Gerning 13.9, Saulus, som også hed Paulus, du fyldt af Altså, i mødet med Jesus, der sker der noget. Der blev Saulus til Paulus. Der begyndte noget nyt. Og så ser vi også, at Paulus han var, han var teltmager af, af fag. Og ser også ud til, at han er opvokset i et uh, strengt jødisk hjem. Hebræiske forældre, som var fra Acer, Og, Og derfor siger han også, brødre jeg er fraisær og stammer fra fraisær. Sådan omtaler han sig selv, også over og for, andre mennesker. Det, som forældrene stod for, det har han taget til sig. Og jeg tror, at sådan i en tidlig alder, der blev det med lovretfærdighed og fraisærisme, det, som også kom til at styre hans liv. Men hvor lykkelig han var i det, det ved jeg ikke. Han, han siger sådan i Rom 7, 9, Jeg lever engang uden lov, men der bud kom, lever sønden op. Det er ligesom, at han mindste en tid, da han var uden alt det der lov, og, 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 og ligesom man kunne leve som han vil. Han lyser uskyldig tid. Men da loven han kom til at tage den til sig, så kom også kampen. Og så stod han i nogle valg, som han ikke lige har oplevet før. Og det gjorde også, at han måske må skille sig lidt ud fra nogle af dem, som han har med at gøre. Fordi loven, den skulle overholdes. Og så må han ligesom leve et afsundret liv. For som øh, for især, der, der, så man det skæv også til Heninge og alt det, de stod i for. Og tog helst ikke for mig et del i deres ting. Noget har han nok været med til, for han taler jo stadig om vægeløsbanen. Det har han nok været med på at se det. Og bokseringen taler han også om. Så noget har han nok ligesom været lidt med i. Jeg skal komme tilbage til det her med at være en lovtro fra især. Men jeg skal bare lige høre sådan, inden i, i, i i søvn. Har Paulus søskende? Så Ja. Det ja. har ja, han. Det er du sikker på. I er I andre enige med ham? Nej, det, det var bare lige, for at lige finde ud af, om I var oven, der er væk, ikke også? Ja. Det kom et sådan et dumt spørgsmål, det ved jeg godt. Men altså, det gjorde jeg bare, ja. ja. han har en søster, i hvert fald en søster. Om der er flere, det ved jeg ikke. Jeg altså, som til at møde nogen og sige, nej, der var ingen. Men uh, det er der altså. Videre. Paulus, han var sikkert også fra et velstående hjem. I, uh, to 22, der de uh, vil piske Paulus, uh, så siger han, må I piske en romers borger? Kommandanten kom ind til Paulus og spurgte, siger du er du romers borger? Ja, svarer han. Kommandanten svarer, den borgerret har jeg givet mange penge for. Men Paulus har jeg er endda født med den. Det har romersk borgerret, det er jo ikke bare sådan lige noget. Det, det er jo noget, man til må betale meget for. Men Paulus, han var født ind i den. Så det tyder på, at han var ude af velstående øh, familie, velstående forældre, og som også kan ham mulighed for at, at komme på mange, måske flere gode skole og lære en masse. Og Paulus, han beherskede både hebraisk og græsk, og, og gjorde ham til en lært mand, som, øh, som, var velbevandret i, i mange af de ting, der rødte sig omkring ham. Og det var en, man så op til. En, som man kaldte en skriftlært. Og, og, det betyder, at han var en også både teolog, og han var også jurist. Um, så det er jo en, der man, man har respekt for. Og i, øh, i Galaten, der ser vi virkelig, hvordan han gik, gik op i de ting, han er med at gøre. Jeg gik via i om en mange jævnande i mit folk, og brændte af iver for mine og overlevering. Det var noget, han gik ind for. Og, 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 jeg er jøde, født i Tarsus Kilikien, opvokset her i byen, uddannet grundigt, i den færende lov ved Gamalias fører, brændende af for Gud, ligesom jeg alle er det i dag. Altså, du, du møder her, Paulus, han brændte for det, han stod for. Det var ikke bare sådan lidt, nej. Han brændte for det. Og, og, og det her sætte ved Gamalias fører, det er jo ikke givet hvem som helst. For, for der var en solid person. Så rejste en lovlærte sig i rådet, en fraiser, der hed Gamaliel, og som var anset hele folket. Og set ved Gamaliels fører, som der står, i før, det var egentlig og skulle kunne de fem mosebøger uden af. Jeg ved ikke, hvor mange der kan det. Nej, så mange der lige begynder nu i hvert fald. Og man skulle også kunne salmene, alle salmerne i Bibelen uden af. Og så vidt jeg ved, var der også en, 4500 500 forskellige lovbud, man skulle kunne uden Så det var en streng skole. Det var noget, man virkelig måtte gå op i. Og, og det gjorde Paulus. Han var en lovtro fra især, som virkelig satte en ære i at leve efter Mose-loven. Derfor siger han også i Postgæren 26, de ved om mig fra tidligere tid, hvis deres vil om det, at jeg som frasær har levet efter den strengeste retning i vores religion. Det er det, han siger her. Strengeste retning. Paulus var ikke bare sådan overfladisk. Og ligesom jeg takker dig, Gud, for at ikke er som alle de andre, så var Paulus ikke. Bestemt ikke. Han så dybe i loven. Han så Guds hellighedsideal i loven. Det er det, jeg skal leve op til. Det er Guds vilje. Og han har måske mange gange hørt, andre har sagt det, eller må have sagt det til sig selv også. Tag dig nu sammen, Paulus. Gør Guds vilje. Det er det, du skal. Sådan var hans liv. Og når jeg tager det her med, om Paulus, så de, vi skal forstå, at Paulus ikke var sådan en, en, en sådan lidt usvævende, sådan en lidt værselig person, sådan lidt overfladisk. der egentlig bare tænkte på sig selv, både på en eller anden måde, og folk skulle se op til ham og alt det her, for at få magt. Så var Paulus ikke, absolut ikke. Det var en ære for Paulus, at holde Guds bud og lære, menneskers, færernes tro og overleveringer. Han så det som et gudfrygtig kald. Og han havde det også sådan, han ventede på, at Messias skulle komme, for det står jo i Gamle Testamentet, i, i, i den Bibel, jeg har der. Han ventede på det. Det, han mangler for at se, det var jo, at Jesus er kommet. Og det har Gud jo styr på. Det får vi se senere. Og måske netop fordi Paulus var den, han var. En ildsjæt, en nikær, troværdig, om at leve ret efter Guds lov, som han har i Gamle Testamentet. Måske netop derfor er det, at Gud på en forundelig måde lader det blive ham, der blev formidlet af Guds nåde og tilgivelse i Jesus Kristus. Hvor sker det derfor? For her var en person, der brændte for en sag, ikke bare sådan: åh ja, hvis jeg får ti. Han brændte for det. Og Gud har brug for en, der brændte for for min evangeliet om Jesus. Og derfor blev det nok Paulus. Og når han var sådan, så kan vi måske også forstå, at at det der med Jesus, det som hans disciple prækkede om og fik folk til at tro på, det var en tårn i øjet. Det var der for billigt. Det var for let købt. For Paulus, der kæmper han jo med det her. Det er loven. Han satte virkelig noget ind på det. Og så kommer de her disciple og sige, tro på Jesus. Nej. Om Paulus har mødt Jesus eh, på det tidspunkt her, eh, det ved jeg ikke. Men han har måske hørt noget om ham. Hørt også, at han for eksempel har sagt, at eh, kalfarisererne får kalkede graver, og I har djævlen som far. Prøv, prøv lige at tænke, på Paulus, at han hører det for det rammer jo ham. Han var jo en fejsager. Sådan en sådan han skal ikke komme og sige sådan noget. Han er vrøvlet. Om han har hørt Peters pinseprægen, det ved jeg heller ikke, men han har sikkert også fået noget uh, refereret der. Jeg skal ikke læse det hele her. Men prøv at mærke til, hvad der står. også det, med, at jeg har markeret lidt så skal det hele Israels hus vige for vest, at den Jesus, som I er korsfæstet, har Gud overgjort til Herre og Kristus. Som I er korsfæstet. Det er jo Paulus også. Og, og, og længere ned, der, der står, der er frelse for den forkvagte slægt. Det er jo Paulus igen, det er ramt. Nu står Paulus har sat alt ind på at gøre Guds vilje. Og så kom der bare sådan nogle ulærte mennesker her, og skøjte hen over lovens strenghed, og bare sige, at de skal tro på Jesus, så har du dine sønders forladelse og et evigt liv. Det er for billigt. Og han så, at der var mange her, næsten 3.000, der kom til de tro på det. Ved du hvad? Så skabes der noget i sådan et menneske. Jeg skabes et ha til det der. skal gå galt. For Paulus, der var det et nyt parti, som var ødelæggende for alt sand Guds frygt. Det var at vildlæge folk og den største far for jødedommen, og det er det jo en også i dag. Prøv at se kontrasterne. Det øverste, det er jo en der, hvor Paulus, det jo der, han stod i dengang. Omskåret på åttende af Israelitter, fødsel af Benjamin, stamme af Hebræer, hebræ, lovtro fra især i forfølge af kirken, uangribelig lovretfærdighed. Det var Paulus. Og, og, og fra vers 7 til 9, det var jo det, som der blev forkyndt, som Paulus så senere fik øjnene op for. Dog hvad her er for tjeneste, det regner nu på grund af Kristus fortab, og findes i ham ikke med min egen retfærdighed, den fra loven, men med den, der for os vil tro på Kristus, retfærdigheden fra Gud, grundet på troen. Det første der op, det var jo Paulus identitet. Og så kom der nogen og, og siger det andet. Det er ligesom at fuldstændig udflætte ham. Og derfor stod Paulus i spidsen for at få disse mennesker urydigt. Der kom og så noget letkøbt og ringagte det, som han stod for. Og der kan du tænke på, igen, jeg skal ikke læse det hele, beretningen om Stefanus, tror vi husker den også. Hvordan han blev slæbt uden for byen. For nu skulle han stenes, fordi han var en af dem her, der fortalte om Jesus. Det som var Paulus imod. Og det står der i vers 58 markeret. Vinen lader deres kappe ved føden af en ung mand, der hed Saulus. Ja. Og, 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 længere ned i, næste, i kapitel 8, vers 1. Og Paulus bifaldt mordet på Stefanus. Midt i det, jeg oplevede, der kunne denne Stefanus sige, Herre Jesus, tag imod i min ånd. Råbte mig høj røst, Herre, tilregn dem ikke denne synd. Og da han har sagt dette, så han hen. Og så kom forfølgelsen. Og Salomon søgte at til ikke gøre hende. Han trængte ind i det ene hus efter det andet. Hva? Prøv lige at læse det Det er ligesom islamisk stat næsten. Ind i huset, ude med dem. Både mænd og kvinder. Og fik dem fængslet. <tryk> Han fortæller os, altså, hvordan han, han så på, på Kristus. Så ser han står over for, og jeg husker ikke lige, hvem det var. Vel har jeg været den mening, at man burde gøre meget for at bekæmpe jesus Nazarenes navn. Og det gjorde jeg i Jerusalem. Jeg fik fuldmagt fra øverste præsten, og lå mange af de hellige sætte i fængsel. Og når de skulle henrettes, stemte jeg for det. I alle synagoger har jeg ofte med stor, med, med straf forsøgt at tvinge dem til bespottelse så voldsomt raser jeg imod dem, at jeg forfulgte dem helt til byer i udlandet. Jo, Paulus, sådan var han. Ni kan jeg forfølge af, af de kristne, for loven den skulle holdes. Sådan kendte de kristne ham. Og så kommer vi til det kapitel, som jo er afgørende, er afgørende om Paulus, og som får vidtrækkende betydning for Guds frelses husholdning. Det begynder ikke særlig godt, kan man jo sige. Saulus flyse stærkt af rejseri og truer herrens disciple med mor. Han gik til øbeste præsten og bad dem om brev til synagogen i Damaskus fra at fængsle dem, der hørte til vejen, og som han kunne finde både mænd og kvinder og føre dem til Jerusalem. Altså, han flyste simpelthen. Han rasede over de kristne. Og nu gik han hen til øverste præsten for at få lov til, nu skal de fængsles, de skal uryges. Og så tænker vi jo sådan, som, som de nok også gjorde, den mand er umulig at nå med evangeliet. Ja, for os kan det være umuligt. Men for Gud, der er jo alle ting mulige. Men vi kan se det for os. Han kommer afsted nu, med papir og blyer og det hele, og tilladelse til at fængsle de kristne, de her vilde ære. En tur på 240 km, der var altså ingen bil dengang, så de måtte gå. Men det viste bare, at han kæmpede for det, som han stod for. Han var målbevidst, fordi han var ikke sådan en vattedelen. Han kæmpede for det, han mente det var ret, nemlig loven. Der er nogen, som vi samtidig kalder for betonlutheraner. De er simpelthen ikke til at flytte med. Jeg tror, at Paulus han var sådan en betong for især. Færende stro og leveringer. Alt andet. Det er satans værk. Det skal slås ned. Og så nærmer de sig Damaskus. Og så handler Gud så handle Gud. Mens de var undervejs, netop som han nærmer sig, der Maskus et lys fra himlen pludselig om ham. Han faldt til jorden og hørte en røst sige, Saul, Saul, hvorfor forfølger du mig? Han svarer, hvem er du her? Han sagde, jeg er Jesus, som du forfølger. Men rejs dig, gå ind til byen, så skal du få at vide, hvad du skal gøre. Hans rejse, det sagde jeg, stod målløse. Nok hørte de røsten, de så ingen. Så rejser Saulus fra jorden, men skønhedens øjne var vidt åben, kunne han ikke se. De måtte lære ham ved hånden og føre ham ind i Damaskus. I tre dage kunne han ikke se, og hverken spiste eller drak. Hvilket syn. Her ligger forfølgeren med næsten i gruset på vejen. Godt forstår, at de medrejste, de var lidt i vildre. Hvad var det her for noget? Hvad skete der nu lige? det er så godt, når, når Guds ånd den griber menneske. Jeg har aldrig oplevet sådan noget lignende. Men hvor har jeg samtidig oplevet også, når unge mennesker er grebet af Guds kald, og de kan komme, og de kan lige frem ryste. Gud her kald mig, det er nu. sådan det, jeg går for tabt, hvis jeg ikke bliver omvendt. Har ja, det er så her, når sådan noget sker. Så glædes man. Og kunne vi ønske det, at der måske noget mere, også af det i vores land. En gennemgribende vækkelse. På en måde ser det ud til, at det her var en pludselig indgriben i Paulus liv. Det var det måske også. Men det kunne jo også være, at Gud har arbejdet i skjult, uden at Paulus måske helt har været klar over, hvad der var, har været i gang. Det er ikke helt til at vige. Men det har sikkert været kamp i ham. Og da Jesus er og ven, så er det, at han indhylder Paulus i et lys. Jeg tror, det har varmet utroligt stærkt. Og i sandhedens lys. Og han siger der i Apostelgjernen 26, 14, vi faldt alle til jorden og hørte en røst her til mig på hebraisk. Saul, Saul, hvorfor forfølger du mig? Det blev hårdt for dig at stampe mod brønden Og bruger ja, Det kan vi jeg ved ikke. Det kan, være mange, det kan være mange ting. Det er ikke sikkert, at Paulus har været fuldt klar over, at det var Guds søn, det var sandheden, han stod overfor. For han har jo ikke anerkendt, at Jesus var kommet. Det har han jo ikke. Men han havde i hvert fald været klar over, at Gud har gang i noget i hans liv. Det kunne han ikke være i tvivl om. Og han spørger der i vers 5, Hvem er du, her? Hvem er du? Han sagde, Jeg er Jesus som du forfølger. Der tror jeg, han så Jesus. Der tror jeg, han har set Jesus, som skriftene viner om. Og det, der skete her, det har været det, Paulus ventede, mens der alt på skulle ske for nu blev hele hans situation afsløret. Og det som disciplene har forkyndt dem som han havde og var på vej til at, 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 at få slået ihjel og fængslet, det står nu som sandheden. Så har de ret, når de sagde, Kristus, ham som Pauls Matthias slår ihjel, at han er opstanden så har de jo ret alligevel. Ham i korsfæste, han er opstået herlighedens herre. Her skete en omvæltning i Paulus liv. Det var fra død til liv, det der skete her. Han siger det sådan i, i Timotus brev. Skønt, jeg tidlig var en spotter for følge og får frem med vold, men jeg fandt her. For i min vandtråd vidste ikke, hvad jeg gjorde. Jeg var fortabt, men jeg blev fundet. Det er jo det, Paulus han får lov til at opleve her. Og det er så herligt, hver eneste gang, at det sker med mennesker. Var er det, Paulus han, han oplever? Jo, Loven, som før var hans hellighedsideal, det som han virkelig kæmper for, det blev i lyset af Jesus, det som nu slog ham ihjel. Buet, som han troede jeg skulle føre til liv, det han stod for at kæmpe for, det viste sig at blive min død. Det blev min død. Ja. Det, jeg troede var mig til liv, det blev til min død. Filippe 3, 7. Hvad jeg har jeg for Det regner jeg nu på grund af Kristus for Han så for, hans fortjeneste i at opfylde Guds lov. Det regner nu for tab, siger han imod det at kende Kristus. Der var sket nu, har, han, han har set noget. Han har set noget en klarhed lå for hans øjne, selvom lemmelig set var det lukket. Jeg har taget fejl. Paulus har ligget der røgvild på jorden, og han er helt sikkert også på hans måde bedt falitbønden. Herre, vær mig sønder og nåde Og ved I hvad? For lidt på den måde, det er også frelsesbønnen. Det er også frelsesbønnen. Og der oplever han det, som vi ser i Filippe 12, at Kristus griber ham. At han siger, jeg er ikke, jeg er ikke fuldkommen, men jeg, jeg er på vej, fordi jeg er grebet af Kristus. Og i en um, 8-9 dage, tror du, der står, uh, ja, tre dage, der kunne han, der kunne han ikke uh, se, eller, eller hverken spise, eller, eller dragt. Det er en mærkelig situation, det her. Før, der kunne han tydeligt se med hans øjne, og for at forfald de her, uh, de her kristne for dem fængslet. Men sandheden kunne han ikke se. Nu var hans læmlige øjne lukket. Men nu så han sandheden med sit hjerte. Ja, hvad stort. Det har både været mærkeligt, men også stort for Paulus. Han så Guds retfærdighed i Kristus Jesus. Ham, som blev givet hen for vores overtrædelser og blev oprejst til retfærdighed for os. Det er jo en helt anden snak nu. Helt, helt anden snak. Slut med at om, retfærdiggjort ved Jesus Kristus. Og det er også hovedtemaet i, i Paulus forkyndelse. Vi sig alene ved Guds retfærdighed i Kristus Jesus. Han, som før var en lovens forkønner, han blev en nådens forkønner. Jesus alene. Nåden er for Paulus hjertet i evangeliet. Han kraft fra nåden i Kristus Jesus, det er det, han siger. Før ville han have sagt, han kraft fra, no og fra, fra loven tager dig sammen. Men nu hedder det, han kraft fra nåden i Kristus Jesus om omkring korset, om omkring Jesus. Og vi møder det så stærkt i, i nogle steder her. Jeg skal læse noget af det. Også jer ja, har han gjort levende. Jeg, ja, der var døde i jeres overtrædelser og sønder, som I før vandrede i, der I lå jeg bestemme af denne verdens tidsalder, og ham, som er hersker over luftens rige, den ånd, der stadig virker i hendes børn. Til dem hørte også alle, vi engang. I vores kysbegær, gjorde vi var køet og sindet ville, og vi var naturvredens børn ligesom de andre. Men i sin rige barmhjertighed, og på grund af den store kærlighed, han elskede os med, gjorde Gud os, der var døde i vores overtrædelse, levende med Kristus. At noget er i frelst, og han oprejser sammen med ham og satte os med ham i himlen i Kristus Jesus. For i de kommende tidsalder at vise sin overstrømmende rige nåde og sin godhed mod os i Kristus Jesus. For at den nåde er i frelst ved tro. Det skyldes ikke jer selv. Jeg skal. Nej. Gaven af Guds. Det skyldes ikke gerninger. For ingen skal have noget at være stolt af. For hans værk er vi. Skabt i Kristus Jesus til gode gerne, som Gud forud har lagt til rette for os at vandre i. Det er helt, helt andet, end da han var en lovtro fra især. Og igen her, dog var jeg her for tjeneste. Det, han troede, det var hans identitet, det regner nu på grund af Kristus fortab. Jeg regner så vist alt for tab på grund af det langt større at kende Kristus Jesus, min Herre. På grund af ham har jeg tabt det sammen, og jeg regnede det for skarn, for at jeg kan vinde Kristus og findes i ham, ikke med min egen retfærdighed, den fra loven, men med den, der får os ved troen på Kristus. Retfærdigheden grundet på troen. Og, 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 og et par steder mere. Tak med glæde, vor far, som har gjort jer dulige til at fordele de hellige arv i lyset. Ja. Han frier os ud af mørkets magt, ført over i lysets rige. Igen her, tak med glæde, vor far. Nu ser han det et andet lys. Det er Gud, der har gjort det i Jesus Kristus. Og der har han gjort mig dulig til at være Guds barn. Det er jeg ikke duelig til. Det har han gjort mig dulig til. Fantastisk stort. Og er nogen i Kristus, så har ny det gamle er forbi. Se noget nyt, der er blevet til. Men alt det, det skyldes Gud. Det skyldes Gud. Absolut ikke mig selv. Og, og, og en mere. For hvad er ordet om korset en dårskab for dem, der fortabes, men for os, der frelses, er det en gudskraft. Uanset var Paulus kom til at stå i at møde der stod det her for ham. Ordet om korset, det er det centrale. Det er der livet er. Det er der, jeg skal være. For det er der, jeg bevares. Jeg skal ikke videre til noget andet. Det er udgangspunktet. Og det er mit blivende sted. Det er ved korset. Men jeg, ja, det er det mere en sejr, vi ved ham, som har elsket os. For jeg er vist på, for det, her sætter han sig virkelig til rette. Jeg er vidst på, at det Kristus har gjort, det holder. Han er virkelig oplevet, at han sagde, det holder ingenting det. For han kører aldrig vide, hvornår han har gjort nok. Men det er for lov til at stå i Kristi fuldbragte værk. Det holder. Jeg er vist på, siger han. Intet kan skille mig fra det. Fantastisk stærk. Saulus var blevet den Paulus, fyldt af heligånden, fordi Kristus har taget bolig i ham. Og nu skal vi til at runde af. Øhm. Bare sige lidt om det her, Jeg skal ikke læse det. Men som et menneske også i 2022 kommer til at tro på Jesus, så har de brug for lidt oplæring, lidt vejledning. Og det har Paulus også. Det vidste Gud, og det har han beret alle sammen. Og i Damaskus var det en disciple, som hed Ananias. Og til ham sagde herren i syn, Ananias, han svarer, ja herre. Han sagde til ham rejste og går hen i den lige gær og spørger i Judas hus efter Saulus fra Tarsus, for han bede. altså måske Jonus, Jonas, der flygte, når han fik måske. så gjorde Ananias det, han skulle. Han havde måske tænkt, var det her? Han havde godt hørt om Paulus Saulus. Var det en fælde det her? Var det for, at jeg skulle slå til ihjel? Men det er jo dog Gud, der har sagt det. Og der står at han beder. Så må kommer komme afsted. Og så gik Ananias derhen. Vers 15, når Herren sagde til ham: Gå, for han er det redskab, jeg har udvalgt til at bringe mit navn frem for hæninge og konge og Israels børn. Ja bruger Saul, da han kom ind til at ham, Herren har sendt mig, Jesus, som viste sig for dig på vejen hertil, for at du igen skulle kunne se og blive fyldt af heligånden. Og straks var det, som der faldt skæld fra hans øjne. Han kunne se igen, og rejse sig og blev døbt, og han tog føde til sig og kom til kræfter. Ja. Hvilken udsendelsesfest, da det kom der er her for Paulus, da han nu blev ligesom klar til at tage ud på sine missionsrejser. Og det er det, jeg ikke skal sige nogen ting om. Men for Paulus, der stod det her også stærkt. Men Gud, der har udset mig fra modets liv og kaldet mig ved sin nåde. Det blev noget bærende også i Paulus liv. Gud har uset mig. Og derfor må jeg gøre det. Også det godt kunne blive med livet som indsats. Og Paulus omvendelse og kald, der kan, vi, der kan vi tage med os også. Hans omvendelse var speciel. Ja, det var den. Men det er en værre jo omvendelse. Det er Guds indgreb i et menneskes liv, når et menneske bliver omvendt. Og, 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 og vi er jo ikke individer, så hver eneste omvendelse er specielt. Og det er det største der kan ske for et menneske. Det, er det største der kan ske og er sket for dig, du kom til tro på Jesus, han blev liv for dig, intet der større. Det skal vi glæde os over. Og sådan var det også for Paulus. For moders liv der var også du bestemt til frelse. Og, og, og når det gælder hans kalde opgave, så synes jeg, det, det var jo specielt. Ja, det var det. Men det er vores også, uanset hvad vi er kaldt til, i vores daglige gerning, eller, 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 eller et eller andet han minder os om. Det er specielt. Vi skal ikke se på andre, hvordan de gør de, og hvad de gør det. Nej. Vi skal gøre det, som Gud vil. Vi skal vandre i de gerninger, han har lagt til at rette, netop for mig og vandre i. Og det skal vi gøre med stor frimodighed og med stor glæde. Og ikke se, hvad gør de andre? og oh, det er en der vil. Og ikke tænke på Paulus, ham når jeg ikke til sokkerholdene på. Det er ikke noget med det, jeg gør. Paulus var Guds specielle redskab til at bringe evangeliet rundt til hele verden. Du får din specielle opgave der, hvor han vil, du skal være. Og det gælder bare om, kære venner, som det sidste. At vi kan hvile i, at han har gjort dig dulig. Både til at være et Guds barn, og til at vandre i de gerninger, som han har lagt til rette for dig. Det har han gjort. Og det skal du takke ham for. Og så er det værst, som jeg holder som mig, der er også ikke lærer en 22. Jeg lever ikke mere selv. Kristus lever i mig og mit liv her på jorden, det lever jeg i troen på Guds søn, der elsker mig og gør sig selv hen for mig. Ja, det er godt at være der. Det var der, Paulus han var. Det var i det, han hentede sin kraft, og ud fra det, han virkede. Og det er der, vi må få lov til at leve vores liv fremodigt. Og også en dag, end vi skal herfra, så ved jeg, så er jeg stadig hos Jesus. Det var Paulus, vi fik lov at møde her. Lad os takke. Kære Jesus Kristus, tak for dit levende ord til os. Og tak, at vi får lov til os gennem dit ord at se, hvordan en Saulus, en forfølger af dig, en lovens forkønner, blev vundet af din nåde, din kærlighed, og kom til at elske dig. Og Herre Jesus, så kender du også os. Du ved også, om der er nogen af os, der sætter fast i loven. Jeg er ikke god nok, som jeg er. Jeg må kæmpe noget mere. Jeg må tage mig sammen. Som Paulus sagde det, Kære Jesus. Vil du hjælpe det menneske til at se, at alt det der er intet værd imod det er at kende dig. For hos dig, der har vi hele frelsen og tilgivelsen. Alt det, der behøves til liv, til Guds frygt, ja, til at nå det himmelske mål. Her så lad os hvile i det. Og lad os have det for øje, du har gjort os duelige, og det slår til. Amen.